Hej og velkommen til Gmod, hvor jeg spiller med Mr. Elite.dk og Mike the Number. Jeg har cuttet videoen op, fordi den varede i 45 minutter. Og jeg synes lige det 45 minutter, det synes jeg er lige langt nok. Derfor har jeg cuttet videoen til 12 minutter. Jeg håber det er okay, og jeg ved ikke hvordan videoen bliver, når jeg cutter den 12 minutter. Men så til sidst vil der være en link til næste video. Og husk at like, det vil være rigtig, rigtig dejligt. I må have en rigtig, rigtig god dag. Ses. Okay, skål. Hey, Mike, han kom sgu. Oh, fuck, man. Hvor mange fik du indtaget, Mike? Tre? Kun to. Åh. Kun to. Det var der var der tre, der døde, var der ikke? Det ved jeg ikke. Nej, der ligger jo en to mig, og... Er det ikke dig? Jeg tror det. Gud, hvor er du grim. Tak. Du har ingen øjne. Hvem er morderen? Jeg skal bare have navn. Jeg ved ikke, hvad Mike han hed. Han var en brun, grå, var det ikke en grå bluse eller sådan noget? Måske. Mike, sig det, vi er døde. Vi er døde. Hvad hedder du? Det var grøn. Hvad hedder du? Vi kan bare ved med at stå og skyde efter andre. Hvor fuck blev du stående af? Trappen. Nej, en anden en har det faktisk. Kilo. Jeg hedder Kilo. Det var en anden Kilo med orange trøje på. Jamen, jeg har grøn. Okay. Jamen, det er dig sådan noget måleren, er det ikke? Jo. Han har nok ikke pistolen. Det er varmt. Der er 2,1 kilo. Fuck, jeg sidder stank, når jeg kunne have været død. Jeg kommer bare løbende ud. Der var to og løber tilbage ind i mine gemmesteder. Ja, hvorfor dræbte du mig, Mike? Nå, var du live? Ja! Du snød mig! Ja! Fuck dig! Fuck dig, du skyder mig hver eneste gang, du bare ser mig. Selvfølgelig gider jeg sgu da ikke spille fair med dig, når du gør sådan noget der. Nå, undskyld. Jeg havde muligheden for at dræbe jer begge, men så gjorde du det pjat der! Ej! Og der døde du. Stort fucking tillykke, mand. Fuck dig, mand. Slå dig ihjel, når du står. Dumme svin. Dumme svin, mand. Hotel. Uniform is talking. Hvorfor kan jeg ikke skrue op for den lyd? Jeg vil bare have menuen frem. Det kan godt være, at jeg lige hurtigt lukker ned for spillet, og så op ind igen, på grund af det her driller lidt. Jamen, jeg smutter også lige om lidt, at jeg har lige nu ting, jeg skal lige. Ja, den snart kvart over ni. Nej, kvart over otte. Jeg har en stol. Nå, okay. Så jeg sidder ikke masser af tid. Yep. Jeg vil sidde på min stol. Alfa morder. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Jeg var lige derinde, der åbner køkkenskabet. Kigger på mig, og så lukker køkkenskabet igen. Åh, India er morder. Åh, Bravo er morder. Jeg lige glæder, Bravo han er morder. Kan du bestemme dig? Bravo han er morder, fordi han går rundt i gangene. Det er sådan, at du dufter godt golf. Hvad vil du gøre nu? Det er dig, der er India. Ja. Yeah. Men Bravo, blå Bravo han er morder. Ligesom blå Bravo han er morder. Der er kun en grund til, at de går rundt i gangene, og det er, fordi de mordere, på den måde, de gik rundt. Jamen, du går altid rundt i gangene, Mike. Ja, men det er jo for at opdage morderne. Okay, november morder. November morder. Blå november morder. Hvorfor siger du det nu? Fordi han gik i gangene. Det betyder, at du har set to folk i gangene, og begge to er mordere. Der, kan der godt være to mordere? Kan der ikke det? Jeg kan mærke, jeg ved, hvad er træt. Okay, det var ikke november. Det var uniform. Åh, jeg kan se ham, jeg kan se ham. Han nakker mig, han dræber mig. Han dræber mig.
I gotta outsmart him. Ej, jeg ved ikke, hvad han hed, men... han kommer aldrig igennem det her, mand. Nej, nej! Er det ikke lige bag ved mig? Han, jeg tror, morderen også hedder Golf, faktisk. Nej, jeg er Golf. Nej, men morderen hedder også Golf. Du er grov. Morderen er blå. Blå. Blå! Jeg kan også lide, at de sådan tøver, om de skal komme med eller ej. Du siger blå, og der er sådan tre blå ved ham i pistolen. Ja, det går godt. Han hedder det samme som dig, Mike. Det ved jeg ikke. Det ved du nu. Hvorfor kan jeg ikke komme ind der? Forget. Ja, den. Åbn døren. Hvad så nu, du morderen? Jeg er ikke morderen. Hvad så nu, du er morderen? Hvis jeg er morderen, så vil jeg løbe. Nej, er du ikke død, Kevin? Jeg er død. Nå. Hvorfor kan jeg så ikke komme ind? Det er mig. Nej, det er morderen! Nej, jeg er ikke. Hvad? Det er fordi, du er blå. Jeg er ikke morderen! Husk lige at lukke den dør der, Mikko. Okay. Fordi du ved, morderen! Jeg er ikke morderen. Nej, men det er det, jeg siger. Hvis morderen kommer efter dig, så skal du overleve. Åbn døren! Det er så ensomt herude. Oh god, everyone is blue. Åbn døren! Okay, det er Bravo, der er morderen. Så det er bare Bravo. Åbn døren. Det er Jon. Kevin. Nu ved jeg, hvem morderen er, så behøver jeg ikke være bange længere. Okay, der er ikke flere tilbage nogen steder. Jeg gemmer på bag døren. Altså, der er en med pistol, der går rundt, en med kniv, der går rundt, og så er der to andre, der bare går rundt. Ja, okay, Delta går rundt, og så er der Mike, der bare går rundt. Og Mikko går også rundt. Hvor hyggeligt. Og Eltal, han har set en blå person. Det er Mikko. Og Mikko bliver ikke skudt. Åh, fuck. Okay, det var pistolmanden. Det er fint nok. Gå efter pistolmanden, det er mere sikkert. Nej, jeg skal rundt, han har genstande. Og der er tre døde der. Hvem er det, som der har en undulat? Mig. Okay. Eller er det min søster, som passer? Åh. Oh. Ah, morder! Jeg fandt morderen. Nå, du levede ikke til at fortælle om eventyret, gjorde du? Hvad? Du levede ikke til at fortælle om eventyret, gjorde du? Jo. Vi sad og drak noget kaffe, hvad pokker du bare, så dræbte han mig. Noget kaffe, hvad fucking oh, fuck. Det var. Oh fuck, jeg så morderen. Han er sådan en skriv igennem det. Skal jeg sige, hvor han er? Jeg ved ikke, hvor han er. Han var ude i køkkenet lige før. Ja, nu er han på vej op. Ja. Pas på første etage. Første etage. Nu er han på vej hen ved toppen. Nu kommer han ned. Motherfucker! Hvor er han? Nu er han nede i stuen. Nej! Kæft, mand. Og han så ikke engang en person, der stod bag det maleri der. Det er mere overraskende. Han kan se benene og det hele. Gik bare videre. Fuck it. What? Jeg var ikke klar over det her maleri, det kunne man komme igennem. Og du har fået en pistol. Ja, oh. Jeg har det. Hvor er det, jeg har Nå, det bliver den sidste, den her. Nej, det gør det ikke engang. Jeg stopper nu. Nej, kom nu den sidste. Den sidste. Den aller sidste. Jamen, jeg er ikke engang morderen, så det er ikke engang sjovt.
Den aller, aller sidste. Åh, nu ved du det, Mike. Mike, nu ved du det. Næste gang, han siger, det er den sidste, eller han siger, han ikke gider mere, og så han lige så pludselig gerne gider, og så er det, fordi han morder. Ja. Ja, okay. Den skal jeg lige bag øret. Ja. Du kan godt høre det. Jeg er ikke engang morder, så jeg gider ikke. X-ray er morder. X-ray, han er morder. Hotel er morder. Hotel er morder. Vil jeg have noget at drikke? Ja, tak. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Okay, her. Hvor kunne du? Der er en til. Der er en til. Bare rulle. Hvorfor der er en stol? Eller der er en stol. Der er en stol. Wow. Q-Bag er morder. Q-Bag er morder. Blå Q-Bag. De stille, vi drikker. Brænder jeg? Baby. Hey. Åbn døren. Åbn døren. Nej. Jeg vil møde det. Det kan du da ikke gøre imod mig. Gud, luk døren. Luk døren. Luk døren. Okay, hvis du går hen til den anden side, så kan vi... Diamond! Pas på! Morten, kom ind! Hvem var det? Skrub! Det var den blå person, jeg prøvede at lukke ud. Men der var visse personer, der ikke lige kan hjælpe mig. Jeg gav lige skylden til blankhånden, bare lige for at sige det. Bare til Kasper! Skal vi nu i gang med det igen? Hvad for noget? Ja, bare se Kasper. Jeg ved ikke, jeg er vant til at sige Blankholm. Blankholm. Det lyder så fint. Ja, det gør undskyld, det. Kasper. Jeg skal bare lige vende mig til nå, det. Bare Blankholm, det er fint. Det er fint nok. Nej, Kasper. Nå, bare Kasper. Blankholm, det er fint nok. Det er fint nok. Jeg synes, jeg er dårlig til at ramme. Og der er to med pistol, det gør du fandme ikke bedre. Hvor er Q-Bag? Bag skabet. Nå, nej, det var gang og der blev morderen. Dejligt. Yes, det var det, jeg sagde. Jeg kan sådan se, hvem morderen er. Det er altid den første, jeg siger Q-Bag og Bravo. Nå, nu vil jeg gerne spille runde 2. Du nævner hver eneste pistol, du spiller med. Nu vil jeg gerne spille runde 2. Nå, men sådan morder. Altså, du starter fra den ene af. Ah, det er alfa. Nej, det er bravo. Nej, det er den blå. Nej, den gule. Og mange gange, fordi... Ja, ja. Vores job er et eller andet sted og gå... India, grøn India, morder. Grøn India, morder. Jeg er ligeglad. Jamen, vel, eller, kom her, kom her. Jeg skal nok ikke løbe slå dig ihjel. Grøn India, morder. Jeg vil ikke dø. Jeg skal nok ikke løbe slå dig ihjel. Grøn India, morder. Flyt, jeg får noget. Flyt dig. Flyt dig. Grøn India, morder. Hjælp. Drev. Mike, kom hen til det hemmelige sted, du ved hvor, som vi kun kender. Okay, Blankholm har set det nu, men whatever! Jeg gider ikke dø. Jeg gider ikke dø. Kom ind, kom ind, kom ind. Løb døren. Hvad sker der? Eller ikke morderen. Jeg morderen. Du har fem års ansigtet. Du skal altså tænke, den er vi i tude, Mike. Skumme. Det er en hemmelig plan all along. Og fik hvem, der var morderen, og så lukker dig herind, og så slår dig ihjel. Det ligner en gyser. Det ligner faktisk en gyserfigur. I wanna kill you now. Jeg ved ikke, hvorfor folk går så meget mok. Med lyset? Ja. Jeg ved ikke, det er en knap. Så jeg ved ikke, det kan være nogle af dem af børn. Og så ja, det kunne knap, det være. Og så bliver de hypnotiseret af det, ligesom du gjorde i lang tid. Jeg kan høre en stik udenfor, Mike. Okay, offer du dig? Hvorfor ikke? For det må også jeg... Nå. Okay, du åbner. Da.
Stop, fuck, nej, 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 nej. Han er ude. Han er lilla. Han er lilla. Om lilla, det er ikke morderen. Det er grøn. Hey, hey, Mike, vi begge skulle da ikke ud. Nå. Det var godt, det der. Seriøst, var du morderen to gange i træk? Nej, en gang. Okay. Jeg sagde også, det var mig. Men jeg sagde ikke, hvem jeg var, vel? Nej, det gjorde jeg. Sagde han, hvem det var? Sagde han, var morderen? Mike? Ja. Ja, jeg sagde, han var India og grøn. Det forklarer, hvorfor Blankholm er så stille. Ja, det er nå, I må have en rigtig god dag. Tak fordi I så meget. Så er det fyldig morder.